Jamen, jeg vil starte med at sige selvfølgelig mange tak for at blive inviteret til den her distingerede forsamling. Og som Ulrik startede med at sige, altså, der sker noget, som er ekstremt spændende i øjeblikket med det her med genetik. Og det, der sker, vil jeg sige, det er en helt fantastisk parallel til det, vi alle sammen kender som PC-revolutionen. Hvis vi tænker os om, hvis man går tilbage i tid, hvad var computer så? Det var noget, der var store, tunge, dyre maskiner, som kun de ypperste specialister kunne omgås, og de stod inde på forskningsinstitutter og i store virksomheder. Der var endda en efterhånden herostratisk, hvad det hedder, berømt IBM-chef, som sagde på et tidspunkt, at han troede faktisk ikke, han kunne ikke forestille sig, at der skulle være et marked for personlige computere. Der bliver vi så lidt klogere, og efter at der skete det, at hvad skal man sige, computerteknologien faldt så drastisk i pris, at man pludselig kunne lave personlige computere og sælge dem til en menneskelig pris, jamen så er verden altså fuldstændig forandret. Vi kan ikke forestille os en verden uden computer i dag. Det samme er faktisk ved at ske med genetik. Det har været for en lille eksklusiv flok eksperter i genetik, som sad på universiteterne eller i firmaer, og det var dyrt at lave genetik. Hvis man bare tænker på den første kortlægning af et menneskeligt genom, som jo kom ud der i 2000-2001, jamen hvad tog det? Det tog over 10 år at få lavet den sekvens. Ufattelig mange mandetimer, postdoc og studerende, der har knækket nakken på det, han har sagt. Og det kostede milliarder af dollars at lave. Og det er det, som i dag, som Ulrik han påpeger, man kan gå hen og få lavet faktisk som privatperson. Jeg har lige været i Kina, for at det ikke skal være løgn, og få sekventeret hele mit genom fra ende til anden. Og det tager dem cirka mellem en uge og to uger. Og de gjorde det så heldigvis gratis, fordi jeg skal være med i det her danske projekt, som nu er kommet op at stå. Men hvis man skal betale for det, så koster det faktisk ikke andet end 3-5.000 dollars. Og man regner med, at inden for altså ganske få år, tre formentlig, jamen så koster det ligesom, når vi går hen og køber en fladskærm. Og det gør selvfølgelig et eller andet. Det gør, at det her med genetik og personlig, hvad skal man sige, altså personlig genetisk information vil pludselig være alle steder. Og hvad skal vi så bruge det til? Det vi står med i dag, og som jeg skal fortælle en lille smule om her, det er selvfølgelig første generations produkter i den her nye genetiske verden. Og det svarer til, at hvad skal man sige, de produkter, vi har nu, de ting, vi kan gå hen og købe som forbruger, det er lidt ligesom de første Commodore 64-computere. Man kan sige, jamen det kan jo ikke alverden det der. Altså, de kunne ikke ret meget, og mange synes, det her det bliver aldrig til noget. Hvad skal man med sådan noget? Men, hvad skal man sige, om bare 10-15 år, så tror jeg, at det her er en udvikling, der om man skal sige, har spredt sig lige så meget som computerrevolutionen. Det vil være med det her genetiske information i stort set alt, hvad vi foretager os. Og sundhedssystemet vil da i hvert fald være fuldstændig gennemtrukket af genetisk information og behandling af genetisk information. Men som sagt, det man kan se her, det fik prædikatet årets opfindelse af Time Magazine i 2008. Og det var faktisk den personlige genomprofil, der blev introduceret der af et par firmaer, det islandske Decode Genetics og så det amerikanske 23andMe. Det her det er så et testkit for 23andMe, man ser. Og det eneste, man gør, altså man går ind på de her firmaers hjemmeside, man beder om et testkit, og når jeg siger man, så er det en eller anden forbruger, som mig selv for eksempel, eller en hvilken som helst anden, der det er ikke noget som helst med lægeordination at gøre. Der er ingen lægehånd ind over her. Man går ind, så beder man om et testkit, det bliver sendt. I det her tilfælde, der spytter man så i det der rør og sender det tilbage. Og der er tilstrækkeligt meget cellemateriale til, at man kan oprense arvemassen, og man så kan lave en SNP-test, som det hedder. For det man får her, det er en test af cirka 1-1,5 million genetiske variationer, altså de her SNPs, det vil sige enkelte positioner i arvemassen, som jo er 6 milliarder baser stor. 1,5 million af dem cirka tester man så, fordi det er nogle positioner, hvor man ved, at der i en rimelig stor del af befolkningen, altså 5%, der er der, om man så må sige, nogen, der har den ene base, og nogen, der har den anden. Så der er altså variation typisk på de her positioner. Og de her SNPs, dem kan man så samtidig kæde sammen med noget brugbart. Fordi man har lavet alle de her genome-wide association studies gennem flere år nu, hvor man netop har kigget på disse her SNPs, og se, kan man se en, hvad skal man sige, sammenhæng mellem at have den ene eller den anden base på et bestemt sted i genomet, og så have en højere eller mindre risiko for en bestemt sygdom. Godt. Så det, man går ind og køber her, det er simpelthen sådan en slags,
en risikovurdering, altså ens personlige risiko for en række sygdomme, og det er typisk sådan 50-60 stykker, som de her firmaer vælger ud. Nu er der kommet flere end de to, nu er der vel en 5-6 stykker, som laver de her fuldstændig regelmæssigt og rutinemæssigt. Og så får man så simpelthen sin personlige risiko målt i forhold til den gennemsnitlige befolkningsrisiko for ens etniske gruppe. Og jeg kan sige lidt om, hvordan det ser ud. Det jeg selv gjorde var at vælge det her Decode Genetics, som befinder sig på Island og som har lavet rigtig meget fantastisk god genetisk forskning. Så der sidder faktisk nogen, der virkelig ved noget om det. Og det de tilbyder, det er så en liste på, jeg tror det er, vi er oppe på nu, 52 sygdomme, som man får sin egen sådan risikobedømmelse på. Og det foregår så sådan, som sagt, at man, altså hos dem skraber man så lige indersiden af kinden, sender det tilbage, og så får man tilbage fra firmaet på et tidspunkt efter en uges tid, en e-mail, hvor der står, jamen nu har vi så din personlige SNP-profil klar, værsgo, gå ind og kig på den. Og det kan man jo så gøre, og der kommer man så ud for noget af det, jeg også synes er en lille smule interessant, når man tænker på, at den her slags ting har der ofte skulle eller før skulle det, man kalder informeret samtykke til. Altså hvis man vil have lavet sådan en eller anden test, der siger noget om en sygdomsrisiko, eller hvad det hedder, noget i den retning, jamen så går man ind til nogen, der forklarer en om, hvad er det for en information, du kan få ud af det her, og vil du så faktisk have den? Og så skriver man eventuelt under på, ja, det vil man godt. Og i dag, der er informeret samtykke for sådan en forbrugergenetisk test. Den består i, at man kommer ind på hjemmesiden, og så spørger de simpelthen for hver eneste af de her sygdomsrisici, vil du have informationen, ja eller nej? Og så klikker man, og så får man den altså, hvis man vil have den. Jeg vil sige, der er jo allerede kommet, det her så eksisteret i et par år, og der er vel efterhånden nogle 100.000 mennesker, som har fået lavet sådan en her hos de forskellige firmaer. Og der er allerede, man kan se en interessant holdningsændring i forhold til det her med genetik, hvor mange ellers har sådan en formening om, at det er et eller andet, man sådan virkelig skal holde for sig selv, og det er sådan en meget, meget personlig og egentlig helst hemmelig information, den er farlig at få ud på en eller anden måde. Så kan man se i dag, at det er fuldstændig ligesom Facebook. Altså ikke bare ligner det Facebook, de her sider, man kommer ind på, der er også et direkte link, som man ser derop, så man kan gå ind på Facebook og tilkalde sine venner og i det hele taget dele sin information. Og det her, det er så fra min egen, og der kan man se, jeg kan jo for eksempel gå ind og så sammenligne min SNP-test direkte med James Watsons, hvis jeg har lyst, Craig Venter, Kauri Stephenson, som så er Decode Genetics direktør. Og jeg vil sige, jeg var glad for at finde ud af, at jeg lignede ikke James Watson særlig meget. Til gengæld har jeg rigtig meget til fælles med Craig Venter. Det ved jeg så ikke, hvad det siger. Men man kan også se, at der er sådan ganske almindelige mennesker, en fra Spanien der og en anden fra USA, som sådan bare har tilfældigvis banket på hos mig og spurgt, skal vi ikke lige sammenligne vores genomprofil? Og det gør man så, og så kan man jo så lave nogle diskussioner ud fra det. Og det er altså efterhånden meget dyrket. Men den sådan lidt mere alvorlige del af sagen, det er jo så det der med, at man sidder, når man så får det her første gang, og skal gå ind og kigge på, jamen hvad er så faktisk min risiko for dit datterdut? Og jeg vil sige, hvor det måske i første omgang, hvor man ikke har prøvet det før, føles meget abstrakt med det her med jamen, genetisk information. Når man så faktisk sidder der, så begynder man at huske på, ikke mindst sin egen familiehistorie. Fordi vi har jo alle sammen en eller anden historie, der ligesom fortæller os, hvor er minerne i mit genom formentlig? Altså i min egen familie, vil jeg sige, der er det, altså hos min fars side af den, der er det alt, hvad der hedder hjertekar, det lider de af i en tidlig alder. Og på min mors side, der er det kræft, man dør af. Så man kan sige, jeg kunne have fået det hele. Og der er så også mange andre sygdomme. Der er blandt andet en, som jeg vil sige, den er virkelig lidt ubehagelig at sidde og skulle klikke på, det Alzheimer. Fordi at noget af det, man tester med den her, det er det her ApoE4 allel, som altså virkelig, jeg mener, det er noget med 10-dobler risikoen for Alzheimer, hvor den altså faktisk bliver virkelig høj. Og det er jo noget, man kan sige, det er en ubehagelig en, fordi man kan altså ikke gå hen og forebygge den her sygdom. Altså det eneste, man ved lidt om, det er, hvis man, jeg ved, at kvinder, der ryger, får godt med nikotin og drikker rødvin, har en lidt mindre risiko for Alzheimer. Så det kan man jo selvfølgelig lægge sig på scenen, men derudover kan man ikke rigtig forebygge den sygdom. Men man sidder så altså og
hvad det hedder, klikker ja og ja og ja til dem, man vil se på. Og der er så lige et lille bitte udsnit, hvor man kan se, at gudskelov, havde han sagt, Alzheimers sygdom, der er den gennemsnitlige befolkningshyppighed hos kaukasere og sådan nogen som os, jamen det er cirka 12%. Og jeg er så helt nede på 6,7. Og det vil sige, det er jo sådan en lille glæde i hverdagen, man kan få med sådan en test. Så er det selvfølgelig trist at se, at basalcellekarcinom, der er den gennemsnitlige risiko 25, og min den er næsten 43. Det siger jo så selvfølgelig, okay, det minder mig jo lige om, jeg skal nok i hvert fald ikke ligge i solarium. Jeg skal nok ikke gå ud i solen, og jeg skal nok også kigge lidt bedre efter, hvad for nogle pletter jeg får rundt omkring, måske gå til læge med dem. Og det, man kan sige, det er jo det, man gerne vil have, at folk faktisk gør med de her test. Det er selvfølgelig at kigge på, jamen er der noget her, som er et specielt rødt flag for lige præcis mig? Og der er jo nogen, der for eksempel altså får at vide, jamen de har nogle rigtig høje, en rigtig høj risiko for bestemte hjertekar-lidelser. Og så de skal jo nok, om jeg så må sige, gå til deres læge jævnligt og faktisk få lavet nogle af de her tests, altså kolesteroltal og hvad man ellers kan lave. Og der er selvfølgelig andre, der får at vide, jamen hov, der er nogle cancertyper, som de ser ud til at have en meget høj risiko for, så de skal nok også screenes for det. Men de behøver jo så måske ikke at blive screenet for alt muligt. Så man håber selvfølgelig med de her, at det kan på en eller anden måde rationalisere folks tilgang til, hvad skal de eventuelt passe på i lige præcis deres liv, og selvfølgelig også, kan det eventuelt bruges i sundhedssystemet. Og de her bliver faktisk meget brugt i det amerikanske sundhedssystem, som jo er privat, og hvor en masse firmaer, jamen de lader deres ansatte få sådan en test her for eksempel, så man ligesom kan se, jamen er der noget, vi skal specielt passe på hos dig. Og så er der selvfølgelig også, hvad skal man sige, masser anden form for diskussion af, jamen kan det her noget eller ej? Fordi det er klart, at så snart de her kom ud, så har der været ramaskrig fra nogle etiske cirkler, og også fra nogle lægelige cirkler. Blandt andet den amerikanske American Medical Association brød sig ikke specielt meget om det her. Fordi altså, de kunne jo nok se, hvad skal man sige, at folk bare går direkte til om så må sige, kilden og får sådan en test udenom deres læge. Det lyder jo ikke rart. Og så var argumentationen så selvfølgelig ikke den, at lægerne ikke rigtig havde lyst til at miste den her indtægt, men argumentationen var, at jamen, det her kan folk jo slet ikke forholde sig til. Ganske almindelige mennesker kan da ikke, altså det siger dem jo ikke noget med sådan nogle risici. Altså hvad skal de med det? De kan jo ikke bruge det til noget. Det hører man sådan set også masser af læger sige herhjemme. Og der er så også den her sådan lidt mere bekymrede etiske argumentation, som siger, jamen det er simpelthen på en eller anden måde forkert at lade folk få sådan et indblik i nogle mulige risici, som ikke nødvendigvis udfolder sig, fordi jamen, de vil bare blive nervøse og få en rigtig dårlig livskvalitet, og for øvrigt vil de nok også rende sundhedssystemet på dørene og dermed fordyre det hele, og det går jo slet ikke. Det er så sjovt at se, synes jeg, at når man begynder at undersøge det, fordi nu kommer de første undersøgelser jo af, i hvordan forholder folk sig faktisk til den her information, så viser det sig, at det gør de egentlig ret fornuftigt. Man har blandt andet undersøgt, der er kommet inden for de seneste, jeg tror, 4 uger, et par undersøgelser, som jeg synes er interessante. Det er netop folk, som bruger lige præcis de her typer test. Eric Topol fra Scripps Institute lavede en undersøgelse af 2.000 forbrugere, som var gået til det firma, der hedder Navigenics, og havde fået en lignende test her. Og han havde selvfølgelig undersøgt dem i forvejen, hvordan var deres sådan, altså, hvad skal man sige, hvor nervøse var de for at få sygdomme, og hvad skete der så bagefter den her test? Var de så mere nervøse, og rendte de til lægen og alt det her? Det viste sig så, at der var simpelthen ikke nogen som helst forskel på deres generelle sådan ængstelighedsniveau før og efter. Og der var heller ikke nogen, der sådan, selvom de fik at vide, jamen, fordi vi har jo alle sammen, om man så må sige, vi har alle sammen nogle ubehagelige steder. Der er ikke nogen, der går sådan frit igennem, og det hele er bare under gennemsnit. Så alle har noget, men igen i den her sample, man kunne ikke se, at der var nogen, der blev specielt nervøse. Og der var endda, hos Navigenics kan man få en genetisk rådgivning. Man kan simpelthen komme til firmaet, og så sidder der en genetisk rådgiver, som gennemgår det hele med en. Det var der kun 10%, der overhovedet gad at benytte sig af. Resten, de kunne sagtens selv finde ud af det, mente de. Og noget af det mest interessante var egentlig, at som Topol sagde, at det var egentlig meget bizart at se, at de brugte det stort set ikke til noget med hensyn til at lave deres livsstil om, for eksempel. For der er jo masser af de her ting, man kunne gå ind og sige, jamen okay,
har man nogle, hjertekarsygdomsrisici, der ser lidt højere ud osv., jamen så skulle man måske netop lægge sit liv om og alt det her. Men det viser sig, at det gør de der folk så faktisk ikke. Hvis man kan se noget, så er det en tendens til, at de, om man så må sige, lige præcis gør det der med at vælge ud og sige, jamen den der ser ud som et virkelig rødt flag, og så går jeg lige til min læge og diskuterer, er der noget, jeg skal have målt eller hvad? Så mere hysterisk er der altså ikke. Der er åbenbart ikke nogen, der sådan får store nervøse krampetrækninger af at få de her risikovurderinger. Så lavede man også for nylig en undersøgelse, det var nogle sociologer, der simpelthen gik ud og fandt en repræsentativ gruppe af, jeg tror det var 1.500 amerikanere, som sådan et gennemsnit af befolkningen, og spurgte dem, hvis I nu, det er nogen, der ikke har brugt det her, hvis I nu kunne få sådan en test her, var det noget, I var interesseret i? Og så forklarede man dem, og gik meget i dybden med at forklare, at det er jo kun en risikovurdering. Det er jo ikke noget, der giver dig en diagnose på nogen måde. Og det kan jo være, at du kunne blive nervøs af at få nogle af de her oplysninger. Og der er også sådan noget som Alzheimer, som du kan få indsigt i. Og hvis du har en meget høj risiko, kan du jo ikke gøre noget ved det. Og så spurgte man, hvor mange var egentlig interesseret i det? Det viste sig, at det var over 80% af den her altså repræsentative flok, der gerne ville have sådan nogle test. Og de ville betale omkring $600 for det. Det synes de, det var det sådan egentlig værd. Og når man så spurgte dem ind til, hvad er det, I vil med den her information? Så var det i virkeligheden også et ret interessant svar, fordi det var ikke noget med, at jamen, altså, jeg er så bange for de her sygdomme, eller jeg vil i hvert fald ind og se, hvad jeg har af risiko for dit og dat. Når de sagde, jamen det er bare en grundlæggende, en død, interessant og spændende information at have om mig selv. Den vil jeg selvfølgelig gerne have. Og jeg synes, det er lige præcis det, der er værd at lægge mærke til, og det er også sådan, at jeg selv har fornemmet det ved at prøve det her, at man bliver simpelthen bare basalt interesseret i sin egen biologi. Man sidder ikke og stiger sig blind på de der sygdomme, altså, ja, basalt cellekarcinom, whatever, altså, det klarer vi nok, hvis det er, og jeg kigger efter pletterne og alt det der. Men altså, det er død interessant, ikke bare at se de her, men selvfølgelig at gå videre på websitet, altså at klikke sig ind på de forskellige altså, hvad skal man sige, baggrundsartikler for, hvordan har man egentlig fundet ud af det her, og hvad er det for nogle gener, der gør, at den ene og den anden risiko ser forskellig ud. Så det er simpelthen det åbner en ny verden, som er interessant simpelthen. Og det gør det så i endnu højere grad, hvis man bevæger sig lidt uden for firmaet, fordi man kan sige, at det er jo egentlig lidt næret, at de kun giver en information om 50 sygdomme, når de nu har testet en eller 1,5 million snips. Heldigvis er der så nogle fyre, to amerikanske genetikere, der har lavet en gratis indgang til, at man simpelthen kan putte sine rådata ind og få udtalelser om alt, hvad man ved om de snips, man selv har i sin genprofil. Fordi det her program gør, det er, at man tager sine rådata ned fra firmaet, det er så i mit tilfælde fra Island, sender de her rådata ind i Promethease-programmet, og så får man efter, den har stået tykket på det i nogle timer, hvis man har en langsom computer, så får man en rapport, hvor man så kan gå ind og se for enormt mange snips, hvad ved man egentlig om de snips? Altså, hvad ved hele den medicinske og biologiske litteratur om de her snips? Og der er jo altså rigtig meget forskning derude, og den bliver konstant opdateret, altså uge efter uge, alle nye artikler kommer med ind. Så man kan lave en rapport, altså i dag og om 2 uger, og den vil se forskellig ud, der vil være kommet mere på formentlig. Og der får man altså igen virkelig, kan man få styret sin nysgerrighed, for der kan man gå ind og se alt muligt meget, meget mærkelig forskning, folk de har lavet. En af dem, som jeg lagde mærke til, eller faktisk var det min kæreste, der lagde mærke til, at vi sad og kiggede på rapporten sammen, og han så et eller andet ud af det ene øje med breast volume. Så gik vi ind og kiggede på, hvad det var, og det viste sig så at være en snip, som kvinder kan have, og hvis de har den snip, og samtidig drikker mere end 3 kopper kaffe om dagen, får de altså signifikant mindre brystvolumen end gennemsnit. Jeg havde så den her dobbelt dosis, vil jeg sige. Og som min kæreste sagde, man burde jo straks i sundhedssystemet gå ud og forbyde og advare mod kaffe for unge kvinder, for det er jo simpelthen farligt, det her. Så, så der er meget, man kan få indblik i. Og jeg vil også sige, at for at der skal være noget spørgetid, det er jo lige præcis det her, som egentlig gør, at jamen, det er en kraftig udfordring til hele systemet, det her. Man kan godt stå og sige i dag, som for eksempel praktiserende læge, at jamen, det kan du jo ikke bruge til noget, det her. Altså, vi kan måle dit kolesterol, og vi kan snakke lidt, og vi kan se, om du er syg og dit og dat. Men hvad skal vi med sådan noget her? Men det kommer jo.
Altså, og det kommer til at gå stærkt, eftersom at jo flere, der faktisk får lavet ikke bare sådan nogle profiler her, men altså hele deres genom, jamen jo mere forskning bliver der pludselig lavet, og jeg tror, altså forskningen kommer til at accelerere kraftigt, netop fordi, at priserne er blevet så lave. Og pludselig kan man få de her kæmpe store kohorter, og så kan man begynde at få et langt bedre indtryk af, jamen, hvordan er det, at bestemte gener eller genetiske variationer, hvordan er det, de kobler sig til miljøpåvirkninger? Og så kan man, om man så må sige, snævre de her bud på en risiko meget bedre ind for den enkelte. Og sige, jamen, hvis du lever den her livsstil med de her snips, jamen, så er det nok sådan og sådan, det går. Hvis du gør sådan og sådan, kan vi sige, jamen, så går det i den og den retning. Så selvfølgelig vil det her som siger, blive meget, meget spidsere og meget, meget bedre i løbet af de næste, lad os sige, 10-15 år. Men spørgsmålet er jo så, hvad i alverden gør sundhedssystemerne med det nu? Og man kan sige, at herhjemme er der jo rystende lidt interesse i virkeligheden. Altså, Thomas Jensen og sig selv og mig selv har spurgt praktiserende lægers landsorganisation, om ikke de ville være interesseret i, at vi stillede op og, hvad skal man sige, lavede nogle kurser eller noget i retning om det her, fordi jeg vil sige, at praktiserende læger i dag ved nul og niks om de her ting. De kan simpelthen ikke læse sådan en rapport her, som en forbruger kommer og smækker på bordet. Min egen læge kan det ikke, for eksempel. Nå, men det var de her praktiserende læger nu også ligeglade med. Det gad de ikke, fordi det kan jo ikke bruges til noget. Og det tror jeg altså, at man lige pludselig vil få at mærke fra faktisk forbrugerne, at de vil altså have, at man som læge ved noget om det her og kan forklare det. Og altså, man kan allerede se bare sådan noget som, at i min mailbox, der ligger der for eksempel en dag pludselig en e-mail fra en mand, som har hæmokromatose, og som har fået nogle af de her irreversible forandringer, som altså plager ham en del, og som han sagde, hvis jeg bare var blevet screenet for de her genetiske variationer, der giver hæmokromatose, jamen, så var det her jo aldrig sket. Og han har simpelthen dannet en patientforening, og de vil nu gå til politikerne og kræve, at der bliver lavet screeningsprogrammer for hæmokromatose. Man kan sige, ja, men det er jo så en sjælden sygdom, og skal man nu virkelig det, osv. Men det er bare, om man så må sige, toppen af isbjerget. Jeg tror, lynhurtigt vil der komme forskellig pres på, at jamen, sundhedssystemet må da selvfølgelig tage det her ind, fordi det er en information, der kan bruges til noget. Og noget af det, man må sige, jeg virkelig fik et chok over, da jeg gik ind på det her Promethease. Der er simpelthen en helt kæmpe boks, man kan folde ud, som handler om, jamen, hvordan omsætter man medicamenter. Altså alle de her forskellige leverenzymer og de forskellige snips, der relaterer sig til, hvordan man omsætter simpelthen navngivende medicamenter. Jeg kunne for eksempel se, altså nu er jeg jo psykiatrisk patient og æder jævnligt lykkepiller, og jeg kunne se, at seroxat ville jeg ikke få nogen virkning af stort set. Tænk, hvis min læge havde sat mig på det i starten. Så havde jeg ikke fået nogen virkning, og var muligvis ikke kommet videre i nogen behandling. Heldigvis var jeg så, lykkelig at rende ind i en, der gav mig sertralin. Men det kunne man have set på forhånd, og man kan også kigge på, jamen, hvad er det for nogle doser, folk skal have. Og man kan sige, det er da fuldstændig vanvittigt, at et system ikke i tider, hvor man netop ser store tv-indslag om, at jamen, folk de dør jo af forkert medicin og for høje og for lave doser og dit og dat. Jamen, begynd dog at se på altså, det, vi allerede ved. Og de her test er nu meget, meget billige. Man kunne jo godt begynde at bruge dem i forhold til visse grupper, som man siger, der er det altså vigtigt, at man får den rigtige medicin fra starten, og den nogenlunde den rigtige dosis. Og jeg vil sige, der er en kæmpe, kæmpe stor opgave nu, hvor det her ligesom er. Det er et løb, der kører, og det er en udvikling, der sker fuldstændig ligesom PC-revolutionen. Det sker bare hen over hovedet på os. Det er ikke noget, vi kan kontrollere særlig godt. Så der er en kæmpe udfordring for, ikke mindst altså, læger, at få, få lært noget af det her, og få se på, kan man bruge det? Og politikerne må for Guds skyld også til at sætte sig ind i det her, og finde ud af, jamen, hvordan skal vi forholde os? Hvor kan vi faktisk gå ind og gøre vores system ikke bare bedre, men måske også endda billigere? Og jeg tror, at ja, selvfølgelig kan man sige, at der er også en enorm opgave i folkeoplysning. Fordi altså, det er det samme, som hvis vi går tilbage til computerne. Altså, man indførte dem ret hurtigt i skolerne osv. osv. Og dermed får man nogle generationer, der vokser op og bare kan det der. Det samme med de her ting. Hvorfor ikke bare undervise i helt basal altså, biologi og genetik fra folkeskolen? For det her er altså ikke sværere end at lære at styre en computer, vil jeg sige. Og jeg tror og håber, at det der danske genomprojekt, som vi lige fik at vide, som bliver startet nu her, hvor
hvad det hedder, kineserne er så venlige at sætte et genomcenter op i Danmark og hvad det hedder, begynde det her arbejde. Der kunne man jo håbe, at det blev sådan en anstødssten til, at jamen, så kom der noget folkeoplysning, så kom der noget debat, og så kom der forhåbentlig også noget brug af det her i systemet.